Velkommen til den her video, hvor jeg tager et kig på en rigtig fed højttaler, jeg har fået tilsendt af mytrendyphone.dk. Det her det er en Magic Audio Interaction højttaler, som ikke spiller lyden over Bluetooth, men bare forstærker lyden, når man lægger telefonen ovenpå. Hvis jeg prøver at finde en sang frem her fra telefonen, så når jeg afspiller lyden, så kan I høre, at lyden selvfølgelig kommer fra højttaleren i iPhone, og skruer også lidt højere end som normalt. Jeg skruer lidt ned igen, og så prøver jeg at lægge telefonen oven på højttaleren og tænder for den. Så kan I høre, at lyden bliver forstærket. Jeg prøver lige at skrue lidt højere op for telefonen her, så vi kan høre det endnu bedre. Det er simpelthen højttaleren, der går ind og forstærker lyden. Hvis jeg så løfter telefonen op, så kan I høre, at lyden ikke bliver forstærket mere, men lige når jeg lægger den ned på igen, så bliver lyden så højere. Når man tager telefonen tilbage, så bliver lyden lavere, og nu kan I se, når jeg sætter telefonen fremad igen, så bliver den så højere. Igen, når jeg løfter telefonen op, så spiller den kun fra telefonen af, og når jeg så lægger den ned ovenpå igen, så bliver lyden så forstærket. Den lille LED-lampe over tænd- og sluk-knappen, den er slukket lige nu, og det betyder selvfølgelig, at højttaleren er slukket. Når jeg klikker her, så begynder den at spille, og LED-lampen begynder også at lyse. Jeg prøver lige at stoppe musikken, og så prøver vi at tage et kig under selve højttaleren. Og det er her, man sætter AA-batterierne ind. Den skal bruge 3 styk for at kunne spille. Om foran, det kan jeg også lige prøve at vise, der er der et stik, et DC 5 volt stik ind, hvor man kan sætte den ind, og så den anden ende i sin computer USB-indgangen, og så behøver den altså ikke at bruge batterier for at spille. Det er altså en rigtig fed højttaler, det har jeg også brugt den rigtig mange gange. Hvis I er noget interesseret i, så er der links nede i beskrivelsesboksen, eller så kan I se mere ind på agzone.dk. Så tak fordi I kiggede med.